Overvej et øjeblik. Hvem har dine penge? Altså hvis du sidder og sælger løsninger, koncepter og services til virksomheder, hvem er det så i virkeligheden, der træffer købsbeslutningen? For det jeg ofte ser i business-to-business salgsorganisationer er, at vi bryder en fundamental naturlov i salg. Nemlig, at man kan ikke sælge noget til nogen, der ikke kan købe. Det kan ikke lade sig gøre. Og alligevel forsøger sælgere hver eneste dag at overbevise, argumentere og præsentere og forhandle med nogen, som ikke har kuglepennen i hånden. De må ikke skrive under på den stiplede linje. Det kan godt være, at vi taler med nogen, som forstår problemet bedre end andre i kundens organisation. Det kan også godt være, at vi taler med nogen, som ejer problemet og som har en direkte interesse i at få løst eller adresseret eller forløst et potentiale. Men hvis ikke de træffer beslutningen, så bryder du en fundamental naturlov i business-to-business salg, nemlig at man kan ikke sælge noget til nogen, der ikke kan købe. Det problem kommer med dobbelt effekt, hvis du arbejder med indirekte salg. Fordi hvis du sælger via grossister, distributører, forhandlere, samarbejdspartnere, installatører, montører, hvad det nu måtte være, ja, så har du i virkeligheden en situation, hvor dem, der kan købe, altså slutkundens organisation, taler med nogen, der ikke kan sælge, forhandleren, distributøren, grossisten. De kan i hvert fald ikke sælge lige så godt som dig, og det kommer de aldrig nogensinde til. Og den, der kan sælge, nemlig dig, taler med nogen, der ikke kan købe, nemlig jeres grossist eller forhandler. Så hvis du arbejder med direkte salg, så overvej et kort øjeblik, hvem har dine penge? Altså hvem er det i virkeligheden, der træffer en købsbeslutning? Og hvordan kan du designe din salgsproces, så du sikrer, at du i højere grad har en mulighed for at have øjenkontakt og have direkte dialog med dem, der træffer beslutningen. Altså, hvem har dine penge? Og arbejder du med indirekte salg, så rammer den her udfordring jo med dobbelt effekt. Fordi hvis dem, der kan købe, taler med nogen, der ikke kan sælge, og hvis dem, der kan sælge, taler med nogen, der ikke kan købe, ja, så er det jo ren lotteri, om vi vinder ordren. Og derfor bliver det dobbelt vigtigt at designe sin salgsproces, så vi sikrer, at du har dialog med den, der har dine penge. Hvordan du kan designe en omvendt salgsproces, hvor vi vender det hele på hovedet og sikrer, at du har dialog med den, der sidder med kuglepennen i hånden, det kan du læse mere om i min bog, Omsæt strategi til resultat. Du kan bestille den og få den leveret i hardcopy direkte fysisk i din postkasse og kun betale for tryk, fragt og håndtering. Det gør du på omsæt.gratis. Rigtig god læselyst.